Hej Sanne Sam, og velkommen til video. I dagens video kommer jeg til at lave en uge efterårs video, og det er fordi jeg plejer at gøre det år til år, hvor jeg viser sådan efterårsejers sådan noget udenfor. Det synes jeg er hyggeligt. Og så kom jeg faktisk i tanke om, at i september sidste måned, der fik jeg ikke lave en efterårs video. Bare ellers altid at lave en uge efterårs video sådan i 3 måneder i efteråret, men det er dem, jeg sagde i september. Nej, for jeg skete så meget i september, og der var så mange andre videoer der og så videre. Men nu passer det godt ind med, at jeg kan gøre det i dag. Og fordi jeg sker en masse udenfor, at I skal se. Fordi vores nabo er i fuld gang med at rykke en masse ned og jo op. Det glæder jeg mig til at vise jer. Og så skal vi se efterårsstøjen, for der er mange bade, der til de farver fandt ned, og det er virkelig flot og hyggeligt at se på. Så det skal jeg vise jer i dagens video, og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer det. Især alle de nye ting, der vil ske udenfor. Det er ikke i vores have, men sådan i vores udsigtagtige, hvis vi kan kende det. Og sådan noget. Så jeg tænker bare, at jeg smule udenfor med det samme. Nu er jeg udenfor. Det er faktisk en smule koldt. Jeg har taget min efterårsjakke på det så. Fordi at det er det sådan mellem tyk jakke. Men det er ikke min vinterjakke. Den er ikke fundet frem endnu, men det går den nok i november. Men jeg tænker bare, at jeg kom i gang. Allerede her kan I se, der får det første at blive tyndet ud. Og så er der nogle grene, der er knækket, men det er fordi, det var i fuld gang i plantagen. Hej, Miki. Hej, smukke. Han er glad, og han er blevet sindssygt dygtig. Yeah. Jeg kan snakke mere om plantagen og vores udsigt senere, for der sker en masse der. Men først vores have. Se, der er en masse efterårsbade. Det er super hyggeligt. Og badene har skiftet farve. Se, hvor gaden er. Lækker de efterår, selvom det ikke er min yndlings årstid, fordi det er sommer end at vente. Herovre ligger forer faktisk lige ved siden af Nico og jeg. Stenene her stadigvæk. Det er godt. Og jeg kan stadigvæk jæse, hvad jeg står på her. Nico og jeg sten er dog lidt mere arbejde, men selvfølgelig også der et år siden. Og så kan man faktisk lidt se roserne også, der var pyntet hendes grav. Men her ligger forer, og stenene er stadigvæk fine nu. Det er dejligt at se. Lige ved siden af Nico og jeg. Ja. Og så her er vores bundbærbusker, som vi forhåbentlig måske på et tidspunkt får fjernet. Mor hader dem, fordi de stikker så meget, og de dækker for vores æbletræer. Og så fylder de også afsindelig meget. Det er både virkelig stort. Og ender så over ved kirsebærtræet her. Der er også kommet en masse fine bader ned. Det kommer virkelig i efterårsstemning at se det her, gør man ikke? Der kommer han hjælpende, og det kan den. Jeg er helt ærgerlig over, at jeg ikke fik filmet i september, fordi det var der, hvor det gør den rigtig sker. Nu er jeg jo faldet ned nu. I september har jeg kunne vente lidt, eller kunne man sådan se, det var på vej. Så finder jeg også i slutningen af oktober, det ved jeg godt nu. Men jeg har ikke haft tid før nu, så ja, det må jeg jo undskylde. Så må jeg se, om jeg får jævet ind i november, eller om jeg bare springer det over, fordi jeg først har jævet ind nu. Det må I skrive, om I vil have det. Men ja, fin efterårsbade. Den får man efterårsstemning af. Så er jeg vores forhave. Er der også efterårsbad på jorden. Og vores, stadigvæk vores gyngestativ og badebassin. Det har vi jo op hele tiden. Vi gider ikke tage det op og ned, selvom det er meget beskidt. Og vores trampolin. Og så når vi så til vores terrasse, som lige nu er sindssygt rodet. Der er også en masse ukrudt, så ignorer det. Vores terrasse. Vi har dog stadigvæk græskarne oppe, som der så er virkelig mugne. Ja, de skal smides ud. Og så skal havebordet ind, og den der skal vist også ind på et tidspunkt, så det har vi ikke i gået. Og de der bonster skal også ind, sang mor. Men jeg har så en masse rod på terrassen, og det kan jeg fortælle jer om i om lidt, hvorfor. Fordi der er en særlig grund til. Og så står der min fine bin her. Der er også nogle andre, stadigvæk nogle små ting, jeg skal have pyntet i den. Jeg har måske en update om snart. Så binder jeg også snart det her skin af. Nu har jeg kørt i bilen i snart en måned. Hele grunden til, at der er så rodet, især på vores terrasse, og der er sket ting i vores have, det er, at ham, der har rivet hele legepladsen ned og rivet den her kæmpe mark, og det hus derop, han er født ind i huset, jeg er i gang med det, og så har han købt plantagen, og han har købt vores hus, jeg har I hørt rigtigt, og så har han også købt det hus derovre. Og lige nu er han i fuld gang med at rydde hele plantagen, for jeg vil gerne have det på til mark også, så det var en kæmpe mark, og så har han også en plan om at lave ting i vores have. Og lige nu kan I se, at han er gang med at fjerne vores gårdsten. Nu skal ordne han også nogle ting indvendigt, men det behøver jeg ikke snakke om. Nu er det udenfor, I får at se. Og det er også det, I kan se her, at han er gang med at sådan tynde ud. Han er også tyndt ud her. Og han skal vist også fjerne nogle flere træer i vores have på et tidspunkt.
Så skal han fjerne den her store jernstang. Den er virkelig høj. Den står bare og bliver ikke brugt. Så den fjernede han også. Så kan jeg ikke huske, om der var en udenfor. Jo, det der hønsehus, når man nu har en kanadisk uagt, blev også fjernet. Ja, og så fandt han måske også vores rundbørbus. Ja, det er vist det, han går ud for. Så gør han også nogle masse ting indenfor, fordi at det, der er mange ting indenfor, der godt kunne blive jævet og fået købt nyt af. Og det kan han gerne ordne også, så det er virkelig fedt. Men plantagen er han så også i fundbrand med og gryde. Det kan I også lige få jer til at se. Så vi kan se, der er en masse træer, der er ved at blive fjernet. Og han har været i gang med at fjerne hegn, det der ligger der. Og Mikkel finder efter mig, det er så sæt. Han er i gang med at finde træer. Det er sådan bare helt mærket, og det også bliver til en mark. Så får de virkelig meget plads. Det kom der faktisk lige ned i plantagen og skulle arbejde for snak. Så det kan ikke give filmen dernede mere, men jeg håber, jeg kunne fornemme det. Men ja, som sagt, det bliver mærket, at plantagen bliver helt fjernet. For det peger normalt, at gå derned. Og så er det selvfølgelig været i trans med, at der var et hegn, og man kunne ikke gå ned i den anden ende, for det var hegn. Men nu kan man lige gå direkte igennem, og så gå rundt om. Finde vejen rundt om. Så det er bare ret. Men det er bare mærke, at det bor til en kæmpe mark. Og så kan man ikke rigtig gå derned. Jo, man kan godt gå derned, men der er bare ikke rigtig noget at følge, fordi man peger og kunne følge træerne. Hvis, og de er også på færdene, så er der ikke rigtig noget at følge. Men så kan vi til gengæld bare gå igennem, og så rundt ud på vejen. Så kan man på en lidt længere god tur der. Det er de nye ting, der sker lige nu. Jeg går nok til at optage, når de sådan er færdige. Det bor nok måske deromkring. Lige nu er det bare et kæmpe rod. Vores udsigt er blevet sådan lidt, ja, ikke ødelagt, men bare sådan mindre køn at se på. Men det er rod. Og så det der skal man til at ske indenfor. Jeg har ikke lyst til at dele det her på YouTube, fordi det ikke lige er sådan vigtigt at snakke om, når I skal vide. Så, men I får jo til at vide, at det skal udenfor. Men det er inde i huset, får I ikke lov til at vide. Fordi I må gerne vide en masse ting på min egen værelse, men resten af huset måske ikke give så relevant og fortælle jer, hvis I forstår. Men jeg ved ikke, om der var mere at vise jer i her udenfor, så jeg tror bare, vi smutter indenfor igen. Og så skal I hurtigt tænde for, selvom han har købt vores hus, og nu er vores nye ejer af huset, så betyder det ikke, at vi ikke må bo boerne. Vi må gerne bo i huset, så ingen vil. Og han vil meget gerne hjælpe med at reparere huset og gøre det bedre, og så gøre vores have bedre og pæn og sådan noget. Han er rigtig sød og hjælpsom og sådan noget. Så det er vi rigtig glade for. At vi har fået os en sød ujejer, eller hvad nu det hedder. Det var bare lige de nye ting, der er sket udenfor, altså plus efterårstegn. Så det var dagens udvideo. Jeg håber på, at I kunne lide den og synes, det var hyggeligt og spændende. Og hvis I har nogle spørgsmål eller nogle ting, I gerne vil se noget mere af, så skriv det ned i kommentaren. Og ellers så må jeg meget gerne like videoen, hvis I synes, den var god. Og synes, at det var dejligt at se noget udvideo igen. Jeg ved godt, det var længe siden, men det er fordi, jeg har så mange andre videoer der for tiden. Og jeg har ikke haft tid til forskellige og jæve andre ting. Jo. Og så på onsdag kommer en Halloween-video op. Hvor jeg faktisk min Halloween-skets, så den kan jeg glæde jer til. Den har jeg allerede filmet i efterårsferien, så jeg glæder mig synes jeg meget til... Jeg har ikke engang redigeret den nu, faktisk, så jeg glæder mig faktisk til at redigere den. Og jeg glæder mig til, at I skal se den. Jeg synes, at den bliver ret god. Altså bare at optage den, synes jeg, at den bliver meget god. Så jeg glæder mig til at redigere den og se, hvor god den bliver. Hvis du er ny, og jeg ikke har abonneret til mig nu, må du også meget gerne gå ned og abonnere til min kanal. Især hvis du går ind med indhold og hvis du følger med, fordi så er det meget nemmere at følge med og se mine videoer. Og så skal du også se den hurtigere og se den de første, for går på den, og så er det gratis, og man kan altså få troet igen, hvis man ikke har lyst til at se Marie-Van. Så det er en rigtig god idé at gøre det, hvis man sidder og overvejer det. Eller man ser mange af videoer uden at abonnere, fordi så er det en rigtig god idé at abonnere, i stedet for at bare at se videoer uden at abonnere, hvis I forstår. Og når så ser vi som tak på onsdag til en hyggelig Halloween-video, fordi det er Halloween på torsdag. Så må jeg have det rigtig godt, så vi ses. Nu skal jeg sidde med en skru på en snakpind, og så passe på hinanden. Og så får et nyt efterårsferie, selvom det faktisk bliver kun nyt, men ja, så må man bare tage ekstra tøj på. Og så hygge med familien og med vennerne. Jeg er så ved på i for en god Halloween, så jeg ved godt, det er på torsdag først. Men vi må bare have det virkelig godt, til vi ses igen. Jeg skal holde jer meget til for at støtte og gøre noget. Og søde kommentarer og så videre. Jeg jæser andre kommentarer, og jeg gør andre sammen. Jeg er sådan taknemmelig for andre sammen. Så fortsæt endelig med at støtte. Vi får noget just støtte til venner. Så vi ses endelig til en ny video. Hej hej, jeg skal i det bedste. Hej hej, vi ses. God dag. Hej hej.